sundhedspanel og skal hjælpe os igennem ugens vigtigste sundhedshistorier. Og i sidste uge kunne man læse i Jyllandsposten, altså at døden har social slagside, og der var forslag om gratis sundhedstjek til alle. Altså jeg kunne godt tænke mig at starte med at spørge dig, hvad er det for nogle patienter, der i dag sidder i venteværelserne og venter på et sundhedstjek? Det første spørgsmål er, hvem sidder der? Det er dem, der altid har siddet der. Det er dem, der er bekymret for deres helbred, der har haft nogle symptomer. Og sådan vil det nok stadig være. Det der så er, det er, om der er flere, der bliver lidt bekymret for deres helbred, fordi nu er det blevet moderne at skulle have et helbredstjek, som man måske er på vej hen i, at hvis ikke man får et tjek, så kan man ikke rigtig have det godt. Ja, fordi at når der er flere, der vil have et sundhedstjek, så kunne man jo spørge, er det de rigtige patienter, der sidder i venteværelset? Det er stadigvæk overvejende de rigtige patienter. Det er der ikke nogen tvivl om. Det, der sker, er jo, når man bliver bekymret af en eller anden grund, så vil man komme til lægen og blive undersøgt. Og det er jo meget naturligt. Og der kan man så sige, at hvis man oplever på sin arbejdsplads, så har det altid været, at der er en, der bliver syg, eller så tænker man lidt efter med sig selv. Så går der et stykke tid, man kan ikke slippe tanken, så kommer man op hos en praktiserende læge. Og det har vi altid taget os af, og det bliver vi ved med at tage os af. Men det har ligesom en årsag. Michael Matzau, altså at døden har social slagside, det er næppe nogen stor nyhed, men at så mange danskere vil have sundhedstjek, det er det faktisk. Hvad er det for en tendens, vi ser? Jamen det er jo en forøget tendens med fokus på sundhed, men samtidig også på utryghed, eller det utrygge ved, at der netop er så meget debat om, hvad der kan være farligt, og hvad det er, der debatter i medierne om, hvilke fødevarer, der er farlige, hvad skal man spise, hvad skal man ikke spise. Så derfor så bliver folk mere og mere usikre på, hvad der er det rigtige for dem selv, og søger en autoritet for netop at blive trygge. Og det at gå til lægen og blive tjekket og få at vide, at man er okay, det skaber jo en enorm tryghed, så derfor har det også den effekt, at der er rigtig mange, der gerne vil have det. Kan gratis sundhedstjek til alle over 45 år, for eksempel som Socialdemokraterne og SF foreslår, er det vejen frem? Jeg ved ikke, om det er vejen frem, men der er jo ikke nogen tvivl om, at lavede man gratis sundhedstjek til alle, så vil man få fat i rigtig mange, som man ellers ikke vil få fat i. Men det vil jo også betyde, at man vil komme til at teste rigtig mange raske mennesker og bruge ressourcer på det. Så jeg tænker jo, at det, man skal spørge sig selv om, det er, virker det for det første, og for det andet, skaber det mest tryghed eller mest utryghed? Claus Hvidt, virker det? Det er faktisk det, der er det gode spørgsmål. Der er lavet forskellige undersøgelser gennem tiden. Og jeg plejer at træde skridt tilbage og se sådan på det, at hvis det havde en stor effekt, så havde vi alle sammen kunne få øje på den. Og så ville vi have gjort noget. Så problemet er, at effekten nok ikke er så stor over lidt længere tid. Og spørgsmålet er så, om de undersøgelser har været gode nok. Og det er jo vel derfor, at lægerne er skeptiske, for det går igen i debatten, at lægerne, som jo kunne tjene penge på at lave det her, er skeptiske overfor, om det egentlig har effekt. Og det kan man jo kun finde ud af på en måde, og det er ved at lave en ordentlig videnskabelig funderet undersøgelse og finde ud af, hvor godt er det så? For vi kan ikke blive ved med at bare gå og diskutere det. Nej, det er faktisk det, jeg gerne vil komme til, altså fordi at undersøgelser og store test, altså det er jo ikke nogen nyhed, at folk med lav indkomst og ringe uddannelse, de har en højere dødelighed end folk med høj uddannelse, og der sidder godt på flæsket. Altså, hvad gør man for at ramme lige præcis den her gruppe? Men der har vi jo den almindelige måde, når man kommer op hos en praktiserende læge, hvor man så, når man har anledning til det, jamen så tager man de almindelige helbredsproblemer op. Der er jo ikke nogen, der får lov at gå til lægen og hoste, uden om de bliver spurgt, om de ryger, eller som har andre problemer og er meget overvægtige for eksempel. Så bliver man jo nødt til at tage det op, så det foregår til en vis grad nu, men jo ikke systematisk. Michael Matzau. Så jeg mener, at hvis man skal have fat i den målgruppe der, så skal man gøre det attraktivt at komme til et sundhedstjek og komme til lægen. Så hvis det er sådan, at det virker farligt, eller det er kontrollerende, nu er staten inde og tage over, og hvis man kommer derop, så kommer man ud derfra med en masse diagrammer og tal, der er for høje og for lave osv., så er det jo enormt skræmmende at gå op til sin læge. Så jeg tænker, det handler meget om at bygge relationer op. Det handler om at sælge det her på en måde, hvor at det skaber tryghed, og hvor det skaber inspiration, og hvor man rent faktisk har lyst til at komme til det, i stedet for at man føler angst og holder sig langt væk. For hvad er risikoen? Er det, at selvom der blev indført en stor, dyr statslig ordning, hvor alle kunne få et gratis sundhedstjek, så vil det stadigvæk være de højtuddannede og dem, der ikke fejler noget, der vil komme til lægen? Det ved jeg jo ikke, om det er. Jeg tror, hvis man indførte det for alle, så vil det jo også blive mere legalt. Det er jo ofte det, som vi frygter jo ofte det, vi ikke har rigtig
kendskab til, eller føler os trygge omkring. Så hvis alle nu for eksempel gik til årligt sundhedstjek, så ville det blive en almen menneskelig ting, og i løbet af et par år, så ville det ikke føles farligt for ret mange mere. På samme måde som vi også havde et rygestop, og det var forfærdeligt, og der var enormt meget modstand på det i starten. Og nu synes de fleste, undtagen rygerne selvfølgelig, at det er en god idé. Claus Hvidt, risikerer vi ikke, at det stadigvæk er de forkerte, der kommer i venteværelset? Nej, jeg tror godt, vi kan få de samme til at komme. Det drejer sig om, det er, hvor gode er vi så til at få folk til at ændre adfærd. For det, vi taler om, er jo livsstilssygdomme. Det er jo ikke underlige nye infektioner udefra, det er regulære livsstilssygdomme. Og der må man sige, at der kommer det an på at vise, at man kan gøre noget på denne her måde. Og så kan jeg ikke lade være med at tænke på, at den der bekymring, vi kan skabe, jamen det er den, lægen skal tage sig af. Så man skulle måske sige til sig selv, at det her helbredstjek kunne godt laves af andre end læger. Og dem, der så havde en test, der faldt uden for normalområdet og blev bekymret, de skulle som sædvanligt henvende sig til deres praktiserende læge. Så tror jeg, vi kunne gøre det til noget mere dagligdags, man fik lavet de her bestemte test. Og dem, der så havde noget, der faldt uden for det normale, de henvendte sig til deres læge. Men stadigvæk, altså bekymring, det er jo nærmest blevet en industri i forvejen, og der er healer og autodidakte dit og dat. Er det vejen at gå? Nej, det mener jeg ikke er vejen, det går, og derfor må man sige, at hvis man skal have grundlaget i orden, så må man vide, at det, man gør, at det virker, for ellers skal man ikke begynde at gøre folk bekymrede eller sælge ting til dem, som ikke virker. Det er jo et spørgsmål om, at når vi står med sundhedsvæsen, så skal det levere en kvalitetssikret vare. Hvorfor er vi så bekymrede? Jeg vil hellere svare på, at ude i virksomhederne, der gør man det rigtig mange steder, og det gør man, fordi det kan betale sig, ellers vil man nemlig ikke gøre det. Og det koster rigtig mange penge for en virksomhed at have en langtidssygemeldt medarbejder. Så derfor kan det rent faktisk betale sig for virksomhederne at lave sundhedstjek. Og de er jo ikke obligatoriske. Der spørger man folk, om de har lyst, og hvis de har lyst, så stiller man en læge eller en anden sundhedsmedarbejder til rådighed. Men til synligheden er det jo ikke dem, der har problemet, dem, der sidder ude i virksomheden i de gode job. Nej, det kan godt være, men der sidder jo også produktionsmedarbejdere, der sidder alle mulige typer medarbejdere i mange af de her virksomheder, som laver sundhedstjek. Og det koster stadigvæk mange penge at have syge medarbejdere. Det er jo virksomhederne, der betaler den pris. Så selvom det ikke er en evidensbaseret forskning, så kan der jo være mange gode grunde til at gøre det. I skal have tusind tak, fordi I kom begge to. Selv tak.